Jeg hedder Lea. Jeg er 26 år gammel. Jeg er autist, og jeg er transkønnet. Lea, vil du fortælle om det her med at være transkønnet? Det er lidt sjovt, fordi at der er mange lag, hvorpå at det udmunder sig på samme måde som autisme. Mekanismen er meget det samme for omkring, om du er villig til at snakke om den ene ting og om den anden. Så jeg er sådan nogenlunde lige så åben transkønnet, som jeg er åbent autist, hvilket ikke er vildt meget lige nu. Men hvis jeg snakker med nogen omkring den ene ting, så føler jeg også, at jeg kan snakke omkring nogen med den anden ting. Og hvis jeg ikke føler, at jeg kan snakke omkring nogen med den ene ting, så får de heller ikke rigtig noget at vide omkring den anden ting for det meste. Og hvad har det så af konsekvens for dit liv? Kunne du godt tænke dig at være mere åben om din kønsidentitet? Altså, generelt set, ja. Og der er mange sådan små hurdles på vejen, som man sådan kan sige, om det er derfor, jeg ikke lige siger så meget omkring det, eller jeg venter på den her behandling, eller jeg venter på det her. Og så er der også mange punkter, hvor det bare er, at man føler, det ikke rigtigt er noget, man har lyst til at snakke om, hvis der er en negativ respons på det. Og meget af det kommer også fra følelsen af gerne at ville være normal, hvilket igen også kobler så meget på diagnosen. Da jeg var yngre, så var der ikke så meget forståelse for autisme, eller for hvor individuelle autister kunne være. Og jeg følte, at jeg lidt stod og skulle tage valget omkring, om jeg skulle kunne forstås enten som en person, der ikke var neurotypisk, eller en person, der ikke var ciskønnet, eller en person, der ikke var heteroseksuel, eller hvad end det var. At jeg skulle tage valget mellem, enten så var jeg en diagnose, ellers så var jeg en kønsidentitet. Og det er først som voksen, at jeg har fundet ud af, at der er mange autister, som der ikke er ciskønnet, og som der ikke er heteroseksuelle, men tilbage, da jeg var yngre, så var det ikke noget, man nogensinde snakkede om. Så var der ikke nogen, der var ikke nogen transkønnede autister, der var ikke nogen homoseksuelle autister, ikke så vidt som den populære opmærksomhed ligesom lige havde fanget. De to ting var forskellige minoriteter, som der ikke var et overlap. Har det været svært ikke at kunne være den, du var, eller føle, du kunne være den, du var, over for alle mennesker? Ja, det har været meget, meget vanskeligt at prøve på at komme ud som det ene, hvis man allerede er ude som det andet for folk. Og det er frygten af, at det på en eller anden måde er ugyldigt, at det ikke tæller, fordi at nej, du er den her ene form for sær, eller hvad folk vil kalde det, så derfor så kan vi ikke også håndtere, at du er en anden ting oven i det. Kan du også sådan ikke genkende til følelsen af, at når man både introducerer sig som en, der ikke er ciskønnet, eller introducerer sig som en, der er autist, føler, at det også er sådan, kan være grænseoverskridende, fordi i og med, at man fortæller de her fakta om sig selv, så udleverer man lidt sådan noget privat. Ja. Og så er man på en ulige magtbalance i den sociale interaktion, fordi hvis det er nogen, der er neurotypiske og ciskønnede, man snakker med, så kan de bare introducere sig med deres navn. Ja. Og de behøver ikke at udlevere detaljer om deres privatliv. Men det er jeg ligesom nødt til, hvis jeg gerne vil have, at de bruger de korrekte pronomener om mig. Så jeg er nødt til at fortælle dem om sådan, den her private ting, jeg måske ikke sådan lige har lyst til at bringe dem ind i. Præcis. Og når man bare er uddannelse, altså ret ofte, så er man ligesom bare noteret under det navn, der står på ens pas, eller whatever. Og så kan det være lidt en udfordring. Nogen kan komme op til det, og så sådan ryste dit hånd og sige, hej, jeg hedder det her. Og hvis man egentlig gerne vil have den form for, hvis man synes om det, og man egentlig gerne vil have den form for social interaktion, man gerne vil have med dem, så bliver man nødt til at også sige, hey, der står det her navn. Det er det, jeg står noteret som.
i det, men faktisk kan jeg rigtig, rigtig godt lide dig. Jeg synes, du er rigtig, rigtig sjov at være i nærheden af, og det vil være rigtig, rigtig rart for mig, hvis du ikke kaldte mig ved det navn, fordi at det er ikke den person, jeg er. Og så føler man den der magt-ubalance lige pludselig, det der med, du kan bare komme op og ligesom bare være dig selv på en eller anden måde, og jeg er nødt til at have den her komplicerede ting omkring. Det tager mig et halvt år skift, det her. Ja. det er en proces, og jeg vil gerne have, hvis vi lige kan sådan, bare lige sådan imellem os to ekspedere den lidt og gøre den lidt hurtigere. Mm-hmm. Lea, vil du fortælle mig om, hvor du er lige nu, og hvad det er, du arbejder frem mod i forhold til at være transkønnet, i forhold til at være åben om det med at være transkønnet? For at kunne komme i nogen form for medicinsk behandling, for at medicinsk transitionere, så skal man i behandling ved det, der hedder Center for Kønsidentitet, CKI. Og dem er der 3 af i Danmark for dem over 18. Der er i Aalborg, Odense og København. De skifter sådan baseret på, hvordan de opererer, og på, hvor lang ventetiden er. Jeg fik en henvisning til dem i Aalborg for 11 måneder siden, og ventetiden er sådan i Aalborg, at det er sådan rimelig middle of the road, at skulle vente i bogstaveligt talt et år, for at kunne se en psykolog. Og det er om sådan et par uger, skulle jeg gerne have første samtale, og juridisk kønsskifte er så også igen en venteproces, fordi at det skal du ansøge omkring under den nuværende lovgivning, så skal du ansøge omkring det og vente et halvt år, fordi de gerne lige vil have, at du er sikker på, altså at du ikke har nogen form for tvivl omkring at skifte det sidste ciffer i dit CPR-nummer, hvilket også er en stor beslutning at tage. Så det er også en venteproces, selvom jeg er blevet rådet til at vente lige en måned til 1. januar og se, hey, hvad fordi det er enten spørgsmål omkring, at jeg kan vente, jeg kan gøre det nu og vente i et halvt år, eller jeg kan vente en måned, og så er det muligt, at jeg kun skal vente 2 uger efter, jeg har fået indsendt dem, eller noget lignende. Føler du også, at det kommer til at være nemmere at fortælle folk om din kønsidentitet, når du har skiftet juridisk køn, eller officielt fået navneskifte, eller er i gang med hormonbehandling? Ja, det er meget den ting, som der også gør, at det kan være svært at være åben af sådan den der fornemmelse af, at man også gerne vil kunne sige, at nej, det er ikke, at jeg ikke prøver at gøre en indsats. Det er bare, at jeg er i det her limbo lige nu, hvor der ikke rigtig er en indsats, jeg kan gøre. Jeg kan gøre nogle ting, som der er sådan juridisk sådan grå områder, men det vil jeg også gerne undgå. Så derfor, fordi at jeg ligesom sidder og du ved nok mønsterelev og alt det der, så tager jeg den lange ventetid. Men ja, det føles som, at det vil være noget, som du vil nemmere at snakke omkring og åbent, hvis du sådan lidt kunne sige, og jeg har det her vis for det. Ja, der er også sådan det der med, hvor meget man ligesom udleverer sig selv. Ja. Og det der med sådan at skulle springe ud, når man ikke sådan er startet på sin transition endnu, så føler man måske også, at man viser, at jeg er sådan, jeg er i starten med at finde ud af min kønsidentitet, og det kan føles ekstra privat. Og sådan. Det er også den ting, som der er sådan mange, som der sådan lidt siger, at det er også et problem, fordi at nu har vi jo alt det her med alle de her såkaldte sådan, alle de her transkvinder, som der bare, som der jo ikke får gjort den og den her kirurgi, bare sådan lidt med, der er ikke rigtig tilbud omkring det. Det vil være sådan en nemmere ting at kunne tage stilling til det der med, hvis du gerne vil have, at folk tager dig seriøst om det, så skal du få det her gjort. Okay, for at få den første ting gjort, så har jeg mindst et års ventetid. For alle kirurgier, så vidt jeg har hørt, så går der en del mere end et år, fordi der er 2 kirurger i Danmark, der kan gøre det. Og man skal allerede med hormoner så længe, for man overhovedet må komme på, altså i betragtning til det. Ja. Og oplever du egentlig, at der er en ekstra skepsis i forhold til, om du nu ved, hvad du vil, fordi du også har autisme? Det er en meget sjovt ting.
at skulle snakke om, det er noget, man snakker meget omkring ved sådan møder mellem forskellige transfolk. Så vidt jeg har hørt, så skal jeg ikke forvente, at det vil være et stort problem at have en diagnose der, hvor jeg skal hen og lede efter behandling. Jeg har hørt, at der skulle være steder i landet, hvor i at, og også meget i udlandet, hvor i at de siger, okay, men hvis du har den her og den her diagnose, som der også kan inkludere mange autisme-diagnoser, hvis det bare generelt blanket statement autisme, så på en eller anden måde, så skulle det invalidere, ja, hvad end det er, som du føler, du har behov for af behandling for din kønsidentitet. Næsten, eller ikke engang næsten, bare direkte som et, men hvis du er autist, så kan du ikke selv finde ud af, hvad det er, du er, og hvem det er, du er, og hvad det er, som du har brug for af behandling. Jeg er heldig, at jeg har fået at vide, at det er kun sådan psykoser, som de skulle søge efter, og ligesom sige, hvis der skulle være noget, man skulle være diagnosticeret med, som de ville nægte en hjælp over, så ville det være det. Men det er ikke tilfældet alle steder, hverken i Danmark eller i verden, og det bunder sig nok egentlig bare meget direkte i den her tankegang omkring, at autister ikke kan tage sig af sig selv, eller ikke kan definere sig selv, og at vi har brug for, at der er nogle andre, som der ligesom siger, hvem det er, vi skal være. Ja. Hvilket er en ret problematisk tankegang. Ja. Nanna, vil du også fortælle noget om, hvordan du har kæmpet med din kønsidentitet? Ja, det vil jeg gerne. Og jeg vil faktisk sige, jeg tror ikke rigtigt, jeg har kæmpet med min kønsidentitet. Det har været meget udramatisk. Det var egentlig bare, at jeg lige så stille blev bekendt med begrebet non-binær. Og så havde jeg meget sådan en selvfølgelig følelse af, at det er da bare det, jeg er. Det giver da meget god mening. Så var der bare lige et ord for, hvordan jeg egentlig havde det. Men jeg ved, at du også har så måske ikke kæmpet med at finde ud af, at du var non-binær, men du har kæmpet med følelsen af at skulle leve op til at være pige. Ja, for mig har det at maskere været enormt kønnet. Så der hænger det rigtig meget sammen. Altså, det at skulle passe ind som neurotypisk har været at skulle passe ind som en neurotypisk pige. Jeg tror også, det er derfor, det har været relativt udramatisk, at jeg fandt ud af, at jeg var non-binær. Fordi det at skulle performe samfundsmæssige sociale normer har været fuldstændig ligestillet med, hvad for nogle normer, der var for køn. Altså køn har aldrig for mig føltes som en universal ting, der havde sin egen sådan, intrinsiske sandhed, at det bare var noget, der fandtes. Altså køn har været et koncept for mig på samme måde som høflighed. Eller hvordan man sådan smalltalker, eller snakker til sine venner, eller et eller andet, sådan de sådan strukturer, man indretter en samtale efter, eller et eller andet. Det har været sådan på samme niveau som det. Det har været en viden om, hvordan man opførte sig, hvordan andre mennesker gjorde, og en viden om, at det ikke var noget, der sådan kom nødvendigvis naturligt fra mig, men det var noget, jeg kunne lære. Så det var ikke sådan den store åbenbaring om, at jeg er slet ikke cis-kønnet, og hele mit verdensperspektiv ændrer sig, fordi køn har bare aldrig sådan føles så vigtigt for mig. Til gengæld har det føles rigtig vigtigt at sådan lære om og gøre mig bevidst om, hvor mange kræfter jeg har lagt i at opføre mig kønnet, og tillade mig selv, og udstråle noget andet, se ud på en anden måde, opføre mig anderledes, og måske bare sådan, omtale mig selv som noget, der ikke er kønnet. Jeg kan godt genkende det der ting med, at maskere er ekstremt kønnet. Og det er også en ting, som jeg sådan, næsten den ting, som jeg nok fortryder mest af, at have maskeret så meget, som jeg har i løbet af mit liv. Og det har voldt mig mange år af virkelig bare ikke at have det særlig rart, fordi at man begynder at opføre sig som den her, den her kønnede ting, den her stereotype, for at prøve på at være det, som det er meningen, man skal være ifølge folk. Kan du egentlig komme med et eksempel på, altså hvor du skulle opføre dig kønnet på en særlig måde, men hvor du egentlig følte, at du var noget andet, end det, der blev forventet? Eller det havde været lettere at opføre sig på en anden måde? Det er, når du sådan snakker med folk, at det er den samme ting, som man sker. Det er det der med, at
du vil gerne give dem, hvad de vil have på en eller anden måde. Du tænker, at okay, der er noget, de gerne vil have for den her samtale. Det, de gerne vil have, det er, du ved nok, enten en mand eller en pige eller whatever. Og så giver du dem det lidt bare, fordi at du er stadigvæk i maskeringshumøret, du er stadigvæk i okay. Jeg plejede at spille skuespil, jeg plejede at spille teater, og der, fordi at jeg har en meget god hukommelse, så var jeg essentielt understudy til alle roller i sådan forskellige stykker. Nogle gange var det ikke lige så sjovt for mig rent faktisk, at skulle optræde med stykket, som det var at skulle øve det, fordi at når jeg skulle øve det, hvis der var en af pigerne, der var syge, så skulle jeg spille deres rolle. Og det føltes meget mere naturligt, end når man så står og skal trappe op i et jakkesæt, og skal dybe en stemme lidt ned, og virkelig, ja, det... Så det er sådan... Det er sådan, at... Lidt weird at have det som, at bruge skuespil som eksempel på det, fordi det er jo egentlig bare en extended skuespil. Det er skuespil til hele dit liv. At rende rundt omkring, og egentlig skulle følge et manuskript, hvor at, hvis du bare løsner dig selv af, hvis du ikke har nogen instruktør på, hvordan er det så, du egentlig er? Fordi hvis jeg ikke havde nogen instruktør på, så ville jeg falde tilbage i det mere feminine, men man bliver sin egen instruktør på den måde. Man bliver med at sige til sig selv, okay, du skal gøre det her. Det her det er den måde, du skal gå på den her måde. Du går ikke lige på den rigtige måde. Du skal komme ind på den her måde. Hvad med dig, Nanna? Har du nogle sådan eksempler, hvor du skulle opføre dig på en måde, men egentlig følte naturligt, at du havde lyst til at opføre dig på en anden måde, eller sige nogle andre ting? Eller? Der er sådan forskellige niveauer af det, ikke? Hvor for eksempel på det fysiske, der har jeg altid følt, at jeg sådan skulle performe hyperfemininitet i mit udtryk, for at passe ind med de andre piger. Nok også fordi det var noget, jeg kunne mærke, jeg havde svært ved. Selvfølgelig det var ekstra vigtigt, at jeg var god til at gå med make-up og have feminin tøj på. Og det har jeg sådan fundet et niveau i, der føles mere tilpas nu, hvor jeg nok egentlig stadigvæk kan udstråle meget hyperfemininitet i mit fysiske udtryk, men det kommer fra et sted inde i mig, der føles mere som mig, og der er måske lidt mindre sådan blomstrede kjoler og langt hår over det. Og nu dyrker jeg det mere som sådan en interesse, der gør mig glad, og som jeg kan gøre på min helt egen særlige måde, end som noget, jeg gør for at leve op til et krav udefra. Og så er det også noget, jeg kunne mærke meget i mine relationer, mine venskaber og i mit datingliv. Der har det været sværere at adskille det kønnede fra mig selv. For der følte jeg virkelig, at jeg var blevet socialiseret til at være en pige, som skulle være sød og omsorgsfuld og tale på en bestemt måde, opføre mig på en bestemt måde. Og der har jeg sådan i højere grad måske ændret mig og reflekteret over, hvad det var for nogle mønstre, jeg faldt ind i. Har du også sådan, at når du kigger, har du også sådan en situation, hvor du har kigget igennem dit sådan skab på dit tøj og bare tænkt, hvad helvede tænkte jeg? Ja. Hvad handlede det om? Ja. Hvorfor har jeg det her? Mm-hmm. Hvad er det, jeg prøvede på at sige, ikke engang til verden, men til mig selv over det her? Ja. Fordi jeg kan meget godt genkende det der med, også det der med, at man lige pludselig, der er også masser af tøj, der er også tøj, som jeg har købt siden, at jeg kom fra til mig selv, som der også har været i en ret maskulin retning, og det er ikke lige det mest feminine tøj, jeg sidder i lige nu heller ikke. Men det rammer på en anden måde, når man ligesom kan sige det som ting, hvor det er noget, man er ærlig med sig selv med, okay, nej, det her er en ting, jeg gør, fordi at jeg har lyst til det. Mm. Det er ikke en ting, jeg gør, fordi at det er meningen, jeg skal det. Ja. Ja. Jamen, tusind tak skal I have. Jeg tænker, det kunne være fint at slutte af med et godt råd til andre mennesker, der er i gang med at transitionere sig, eller måske andre mennesker som med autisme, som måske kæmper med følelsen af ikke at være det køn, de er født med. Altså, mit gode råd, i hvert fald til autisterne, der ser det her, er husk altid, at hvis du føler dig på en måde, så er det ikke fordi, at du ikke kan være på den måde, fordi at du er autist.
Der er ikke nogen ting, som du er, som der invaliderer ideen omkring at være noget andet på det plan. Jeg har brugt mange år, hvor at jeg ligesom den måde, jeg rationaliserede det på i mit eget hoved, det var, jeg kan jo ikke gøre noget omkring det. Jeg er godt klar over, at man kunne transitionere, men jeg tænkte, det kan ikke være mig, fordi at jeg er jo, du ved nok, autist. Jeg har det stempel. Og jeg er blevet meget gladere, siden at jeg har sagt, okay, nej, jeg har det stempel, men jeg kan også gøre det her, jeg kan også gøre andre ting for mig selv, for mit eget selvblik, som der rent faktisk hjælper mig. Man skal huske, at der er ikke nogen sådan korrekt måde at være transkønnet eller non-binær på. Og hvis man ikke nødvendigvis kan spejle sig i den brede fortælling, man møder, så er det altså okay, at ens livsoplevelse og identitet på områder, der ikke nødvendigvis handler om autisme, også er farvet af ens autisme. Fordi det er bare en kæmpe del af, hvem vi er. Ja. Og det kan være en stor livsbekræftende oplevelse at opsøge andre queer autistiske fællesskaber. Der tror jeg virkelig, der vil man i højere grad kunne møde nogen, man kan spejle sig i.